Vi sidder nu her på Sjølund Festivalen med to af medlemmerne i Alphabeat, Anders og Troels. Lige præcis. Hvem er Alphabeat? Alphabeat, det er seks forholdsvis unge mennesker fra Silkeborg, som har lavet et band for små 10 år siden, og så har vi bare spillet musik. Fyr den af. Det er cirka Alphabeat, og nu står vi her i dag på Sjølund. Hvad har været jeres største oplevelse i karrieren, Anders? Det er et godt spørgsmål. Jeg synes, der har været rigtig mange højdepunkter af det, og jeg synes også, det er svært at gøre op, når man oplever så meget positivt hele tiden som et band. Men jeg ved det ikke. Det er svært. Det tror jeg faktisk ikke rigtig, jeg kan svare på. Men altså, vi er jo så i sådan en heldig situation, hvor at hver gang, når vi er ude og spille, så er der glade mennesker og folk, der er parat til at feste. Og sådan. Så hver dag er ret god for os, vil jeg sige. Har du noget, Troels? Jamen, der er jo mange ting at tage, men det er bare fedt altid at få lov til at komme ud og spille musik. Det er det, vi lever for og er glade for. Okay. I har jo optrådt som måske en af verdens største popstjerner, opvarmning til Lady Gaga, men det må måske være en af jeres største oplevelse. Det var en stor oplevelse. Altså, det var måske mere sådan, at man kunne sige, at man havde spillet sammen med Lady Gaga. Altså, jeg synes, der er mange koncerter, vi har spillet alle mulige andre steder, som har givet os et meget større sug i maven, end da vi spillede med Lady Gaga. Men det lyder sejt at sige, at man har spillet sammen med hende. Okay. Hvilken musik lytter I selv til? Jamen, det er sådan meget forskelligt. Det kommer an på, når vi sådan skal til at lave en... når vi skal lave en plade, for eksempel, så er vi meget fokuseret på at lytte på noget, som der kan inspirere os til at lave en plade. Hvor vi for eksempel på den første plade lyttede vi rigtig meget til sådan noget 80'er musik. Og på den anden plade lyttede vi mere på 90'er musik og dance musik og på moderne popmusik. Og sådan, så prøver vi sådan at lege lidt med genrerne og blande tingene lidt sammen. Og det er det, vi godt kan lide. Vi lytter til alt muligt forskelligt musik. I stedet for at man bare siger, at jeg hører kun rockmusik, jamen så er vi sådan meget åbne omkring musik og omkring at lytte til musik. Og det er vigtigt, synes vi i hvert fald, at som musiker, at man lytter, og man sådan bare tager ting til sig, i stedet for at sige, at man ikke kan lide det der. Så skal man lige give det en chance. Så det er sådan alt muligt. Hvad har været jeres største hit? Jamen altså, statistisk set, så har det jo været Fascination-sangen. Og det var sådan set også den sang, som gjorde, at... Det var den sang, som vi udsendte som den første single, da vi flyttede til England. Og faktisk gjorde rigtig meget, altså skubbede os rigtig meget i den rigtige retning derovre. Så det har helt sikkert været sådan den vigtigste sang for os. Men der er rigtig mange af vores andre sange, der også har været rigtig store hits. Så vi er jo bare i den heldige situation, hvor at vi ikke bare har én, kan man sige. Kommer der snart noget nyt ud for jer? Altså... Det kunne vi godt tænke os. Vi har været i gang med at skrive nyt musik i et lille stykke tid, og på et eller andet tidspunkt sætter vi os ned og kigger på det, vi har lavet, og så ser om vi kan slå det sammen til en ny plade, og det håber vi og beder til, at det snart sker. Hvordan var det at spille her på Sjølund Festivalen? Det var mega fedt. Det er, og uden at lyve, så er det en af de bedste koncerter, vi har haft i år. Hvad hedder det? Der var... Liv og glade dag. Det var mega fedt, og vi håber virkelig på, at vi kan komme tilbage, efter vi har prøvet det den her gang. Hvor kan man opleve jer i løbet af sommeren? Jeg ved i hvert fald, at I skal spille til Rock under Broen på lørdag. Hvor ellers? Der er mange steder. Vi spiller ufattelig mange koncerter til sommer. Ja, med Rock under Broen, og så spiller vi til Nibe og... Samsø Festival, Langelands Festival, og vi spiller på Bornholm også. For første gang. Og så spiller vi, jeg tror, udover det spiller vi 20 andre steder, tror jeg, udover dem, vi nævnte der. Så der er god mulighed, og man kan bare gå ind på vores hjemmeside, thisisalphabeat.com, og der kan man se alle datoerne. Okay. Hvordan er det at være kendt? Det er et godt spørgsmål. Hvad hedder det? Det er jo ikke sådan noget, vi er sådan meget, vi er jo jyder og fra Silkeborg, og vi tager sådan ting stille og roligt. Det er dejligt, når der er folk, de siger, kommer over og siger hej og synes, at det musik, man laver, er noget fed musik, og at det giver glæde i deres liv. Men ellers så er det ikke sådan noget, vi sådan går så meget op i. Vi er ikke så
vi er ikke så snobbede, hvad det angår. Hvad hedder det? Og kan egentlig bare godt lide at, ja, at, at være, være os selv. Hvad laver I, når I ikke spiller musik? Uha. Det er nok forskelligt i bandet. Altså, der er mange, altså, mange af os har jo kærester, så der er vi nok, bruger vi nok lidt tid sammen med vores kærester, men jeg spiller også en masse fodbold, det kan jeg godt lide, og sådan nogle ting. Troels, du spiller squash. Ja, jeg spiller squash, og Rasmus, der spiller keyboard, han går og leger lidt med en bondegård for tiden også, og sådan noget. Så der er mange forskellige ting, som vi går og laver ud over det. Hvordan ser fremtiden ude for jer? Nu spiller vi jo hele den her sommer. Der spiller vi løs. Og så efter det, så skulle vi jo gerne begynde at se, om vi kunne få lavet den nye plade færdig. Og så håber vi da, at en gang i det nye år, at der kunne komme en ny plade. Og så må vi se, hvad det bringer med en ny plade, om vi skal rundt i verden og spille lidt med den også, og forhåbentlig spille en ny Danmarks turné og alt det der følger med. Og det glæder vi os bare til. Og på mig og Frans vegne vil vi sige tusind tak, fordi I har lyst til at deltage i interview, og vi ønsker jer held og lykke, og vi glæder os og håber, I kommer her til Sølund Festivalen igen. Mange tak. Og det håber vi også, ja, at vi gør.